Velkommen til Halrøbbet 3 og Brøndbyhylyds ugentlige faste taktiske analytiske program som udkommer både på video på YouTube og som podcast, der hvor I er vant til at høre podcast. Jeg stiller spørgsmålene til dig, Kasper Pedersbæk, fast analytiker her på 3.dk. Velkommen til. Tak skal du have, og denne gang en optagelse på en fredag lidt tidligere end kl. 10 om aftenen. Ja, trods alt, trods alt, men øh, stadig, stadig fredag aften, det, det kan vi ikke holde os fra, Nej. men øh, Kasper, vi skal jo igennem en hel masse i dag, for der, der er sket meget rent taktisk, siden vi, øh, siden vi sad her sidst, først skal vi lige have præsenteret vores partner på programmet, og det er formatbiograf, biograf ude i Ballerup, som vi laver rigtig mange spændende ting sammen med, og øh, hvis man har lyst til at se... Champions League fodbold på det store lærred, så kan man tage ud på tirsdag og se Real Madrid mod Manchester City på den helt store skærm. Øh, og det er også muligt at se alle Brøndbys udkampe ude i formatbiograf, så hvis man ikke skal til Randers på søndag for eksempel, så kan man øh, tage ud i formatbiograf og se den der. Anden partner på halvrummet, det er faktisk jer derude, som ser med og som lytter med, fordi jer der er medlem i 3.dk's venner. I er faktisk mere end 550 nu, hvilket betyder, at I er partner på det her program. Men vi har plads til mange flere, og især hvis vi skal fortsætte med at lave så meget podcast, og hvis Kasper skal fortsætte med at lave så meget analyse, som han gør inde på 3.dk, så har vi brug for, at der kommer flere med ombord. Lige nu kører vi et øh, super godt Tilbud, hvis jeg selv skal sige det i hvert fald, hvor man alt efter, hvilket abonnement man vælger, når man melder sig ind, får øh, enten en, to eller tre. Øh, vi står her stadig i bøger til sendt kvitterfrit. Vi, vi, vi snupper portoen og, øh, og sender bøgerne kvitterfrit. Så hop ind på 3.dk, meld dig ind i 3.dk's venner, så bliver vi rigtig glade og håber også, du bliver glad for bøgerne. Og med de ord, så lad os komme i gang med dagens program. Vi vandt jo et derby i søndags, Kasper, men den sådan helt store overraskelse, eller overraskelse var det jo nok ikke, fordi vi var mange, der havde talt om det op til kampen, at Jesper Sørensen godt kunne finde på at skifte over i en 3 Det gjorde han så også. På papiret var det en 3-4-3. I ret mange procentdeler af tiden stod vi nok mere end 5-2-3, eller 5-3-2, eller hvad man kan kalde det. Men hvad gav det Brøndby at skifte system i parken? Æh, jamen, det, er jo, det gav jo det, som øh, tallene også peger bag, øh, hvad det, de bagvedlæggende tal peger på, øh, og det er jo da også kampbilledet generelt. Det gav jo det FCK-hold, som havde svært ved at, at skabe nogle, nogle reelle, øh, værdifulde skud mod os, øh, mod Brøndby. Æh, og det var jo lidt en konsekvens af, øh, hvis vi spoler tiden, øh, de her små 14 dage tilbage til øh, hjemmekamp mod Anders, hvor man bare må sige, at altså, det, det var en kamp, som... Altså, Randers øh, ramte så at sige også en værre stor chance, det fik, blev også konverteret til en mål. Øh, men af det så sagt, så var det også et brøndbehold, som virkelig blev øh, bumpet øh, massivt tilbage og udstillet øh, i en sådan grad. Så altså, det, det lå i kortene, og, og Jesper Sørensen, øh, nu, nu stod vi der begge to i mix -zone efter kampen mod Randers, og det, det, altså, uden at sige det, så sagde han jo, at, at der kom et systemskifte. Og så, så det var jo i og for sig ikke den store, den store forskel, eller havde den store overraskelse, hedder det. Og mod FCK, jamen, man gik jo lidt. Man gik klar på kompromis. Jesper Sørensen gik jo på kompromis med det, han har sagt. Det var ikke det spil, som, som han havde meldt ud, og klubben havde meldt ud, at man skulle til at spille. Det var ikke noget, der mindede om, om sådan den samme form for, for pres. Det var et dybt baseret brøndebehold. Men omvendt, så var det heller ikke et, et, et så naivt. Knækket i to brøndbehold, som det var mod Randers, hvor det virkelig også var, var grædt. Så, så ja, det havde en, en, en pris, men, men den pris handlede også om, at man skulle bringe øh, visse spillere øh, på banen. i øh, Og for at få dem på banen, jamen, så kostede det, hvis man kan sige det sådan, øh, noget. Og det var så et, et anderledes udtryk på jobspillet blandt andet. Ja, kan du prøve at komme lidt nærmere? Hvad? hvad øh, altså nu taler du opspillet for eksempel, det var jo helt øh, forfærdeligt at se på mod Randers mm. for eksempel. Hvordan løste vi det inde i pakken i det her nye system? Altså, hvordan ser man i praksis forskellen på 4-3-3 og 3-4-3? Jamen, dem blev ikke spillet ud centralt. Øh, dem blev spillet ud over siderne. Øh, dem blev spillet ud øh, og forsøgt kørt over øh, med altså det her dobbelt øh, hvad hedder sådan noget, cover, der i hver side. Altså, der var jo Sebulonsen som vindbakke. Der var Kvistgården, som jo i praksis var en højre midtbanen øh, og der var jo, øh, til venstre, så var det jo så Mensa, indtil blev skiftet ud øh, med Wallis, og så undgik man jo sådan set at spille op øh, centralt i banen. Man tog ikke nogen chancer, det hænger også måske især sammen med sammensætningen på midtbanen, og her tænker jeg ikke så meget på Daniel Vass, øh, det, var ikke, det er ikke ham, jeg tænker på, når i forhold til boldsikkerhed i hvert fald. Jeg tror godt, at jeg ved, hvem, øh, hvem du mener, øhm, men Altså, jeg, jeg har jo jeg har plæderet faktisk siden Viborg-kampen, for jeg synes Brøndby, hvis de gerne vil øh, bygge lidt mere bund i holdet, skulle, skulle måske gå over til en træbakkede. Øhm, når man diskuterer det med folk, så er det meget sådan, at det er et for defensivt system. Men det er det vel ikke nødvendigvis, det handler vel mere om spillervalg, og øh, i pakken, er ja, der var det lidt mere til den tunge side, men man kan vel også justere knapperne anderledes, eller hvad? Og, og selvfølgelig kan man det. Øh, det. Det er jo ikke anderledes end, øh, altså det, det, vi behøver jo bare skæve lidt mod nord op mod farve, hvor i nogle af deres gode perioder, øh, nu har de jo haft et ikke så godt forår, men, men i deres gode perioder, så i efteråret, der har de også haft kørt med, med noget tilsvarende til sider. Øh, og, og, og som jeg sagde før, den her pris øh, for at spille sådan i parken, det var prisen for at bringe radosser til spil. Øh, og og i den konstellation, hvor du kører øh, den her 3-4-3, hvor vi siger, at vi har to centrale midtbanespillere, der, der, der som jeg ser jeg, jeg, tror Jesper Søndens overvejelse har været, at det blev for benet, hvis man ikke bragte Rado i spil. Fordi du alt andet lige, øh, du kommer i under langt, langt de fleste øh, hold i dag, spiller med tre mand centralt midtbanen for at enten at matche en modstander en nummerisk, eller i hvert fald bringe sig i overtal derinde. Og hvis du skal have nogen chance for at undgå at blive udnummereret øh, inden central, jamen, så, så, tror jeg, Jesper Sørensen, at det er kræver ret også, hvis på banen. Og hvis du siger, at ret skal på banen, jamen, så har du den konsekvens, at han er ikke han er ikke den spiller, der modtager bolden i det korte opspil, og har is i maven, og laver de iskolde pasninger, og kører bolden rundt i midten. Jamen, altså, og det er en kritik ret også, hvis han, han what you see is what you get, og det er en fantastisk erobringsspiller, Øh, absolut i toppen af Superligaen øh, men det er også en spiller som har sin begrænsning og som helst skal have spillet foran sig øh, og som ikke, det er jo ikke fordi man ikke kan finde ud af at ramme en bold, øh, men han skal ikke være han skal ikke have det her 3 60 spil rundt om så han skal helst have spillet foran sig eller i hvert fald spillet mod bolden, der er han jo fantastisk det må man, bare, det, det må man jo blankt anerkende men øh, undskyld nu skal jeg lige hvad var det så Brøndby ramte rigtigt i det her derby, og jeg er helt væk, hvis jeg synes, det gav mindelser om sådan et brøndbyhold, som vi så i den der famøse sæson, hvor vi blev mestre. Jamen, og, og altså det, det som, som altså Jesper Sørensen jo har øh, helt givetvis har analyseret på FCK, det har jo været, at FCK de har jo en nier, som øh, kronisk ligger ude på fysioterapeuternes bænk. Øh, og, og, uden, jamen, og uden Cornelius på banen, så er FCK tyndbenet op foran. De har ikke en kvalitetsniger, de har mange niger de spiller sig bare ikke men de har ikke en kvalitetsnier. de spiller med Haraldsson som den her falske nier. i praksis er det jo mere eller mindre faktisk bare en offensiv midtbanespiller fordi han falder nærmest permanent ned hele tiden, så Brøndby gjorde jo FCKs svaghed til egen styrke, man stillede sig dybt, man undlod at, løde at spille den op centralt i banen hvor FCK har mange dygtige spillere altså netop også i kvæg Haraldsson, der jo trækker ned, Jamen, så kunne du jo ligge med Haraldsson, øh, øh, og, øh, derinde. Nu kan jeg huske, det var, der spillede den, den, sidste for FCK. Men du ville jo ligge og spille op i midten, der hvor FCK var stærkest. Æh, det undgik man. Og man stillede sig dybere ned, øh, lod FCK spille bolden omkring feltet og sagde, fint, slå indlægne, prøv at spille ind i boksen fra, når vi står, når vi står nede og pakker os. Jamen, og det, der mangler FCK den her, øh, altså det her klassiske, øh, mange måske forbinder med FCK den her bag der kommer i overlap, så indlægget bag så stolpe og så kommer er der en angriber der hælder den enten mod mål eller lægger den ned til en en, en medspiller. Det, det har FCK, ikke? Så det gjorde Jesper Sørensen til til egen øh, styrke, og det må man så også anerkende. Pragmatisk, ja, eller helvedes pragmatisk. Ikke ikke defineret på egen spillestil, men man gjorde det ud fra øh, det, ja, den, bar, den tanke der hedder i altså, så gør vi det for at vinde i dag, og det kan jeg godt forstå optagten en mente, at man jo har fået en fuld ugen før mod Randers. Hvor meget af det her, som Brøndbyholdet præsterede i parken i den her 1-0-sejr, kan vi så bruge fremadrettet i forhold til det Brøndbyhold, som Jesper Sørensen jo også gerne skal bygge op frem mod næste sæson? Altså på en korte bane handler det jo om, om selvtillid for spillerne, eller for holdet. Det handler om, at man ikke skal tage momentum fuldstændigt, fordi hvis, hvis man var gået ind i den her kamp 5 i slutspillet, og havde, øh, var blevet, måske ikke nødvendigvis bare skildret, men bare måske i virkeligheden bare også tabte, jamen, så kunne man hurtigt se ind i måske et, et resterende kampram, hvor man lige så stille øh, fæs ud i, i ingenting, øh, og, og det måske var svært at, at, at ligesom løfte spillerne op til noget yderligere. Noget så det er jo, det er jo den, den kortsigtede gevinst. Den langsigtede gevinst, jamen, der vil jeg stadig tillade mig at stille mig mere skeptisk i forhold til, at det er ikke hvis Brøndby ønsker at spille anderledes, så er det ikke en, så er det, ingen gevinst. Så er det ikke gevinst. Så er, det ikke, der, hvor jeg siger, at det her er det udviklet en masse ting. Det bragte en masse spillere videre, og det lærte der nye mønstre igen. Det var det jo ikke. Det var jo ikke det samme, de samme mønstre, vi har set i de foregående kampe. Vælger Brøndby den vej fremad? Fint. Det, det er, hvad det er. Jeg har ikke fortaler for hverken det ene eller det andet i forhold til taktiske systemer og spillestil. Det handler om kontinuitet, og det handler om at finde noget, der virker. Så er jeg sådan set, nu siger jeg lige ligeglad med, hvordan man spiller, men, men bare, der er noget bund i, at man kan sige, det er ikke tilfældet, at man spiller på, men man spiller ud fra et, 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 en plan, en, en, plantegning i forhold til det. men det kræver betyder så også, at Brøndby går på kompromis, både i forhold til udmeldinger og i forhold til Jesper Sørensens egne ord, og så ender faren, som jeg sagde, det er jo lidt, at man ender med en Niels Frederiksen volume 2, uden at det er i øvrigt en kritik af hverken Niels eller Jesper, men, men så ligesom om, at man tager Jespers øh, spillestil ud af ham og siger, så skal du bare få det bedste ud af den her trup igen. Men er, er det ikke også øh, Jesper selv, altså ved at skifte til det her system, sætter han jo sig selv i en situation, hvor han Øh, med den succesoplevelse, vi får i parken, Lad os nu sige, at vi vinder igen Randers på søndag, så, er det, så der bliver det også svært for ham at argumentere for, at han ikke skal fortsætte i det system. Jamen absolut, og det er jo det, som, som der er risikoen, og det er jo det, som man risikerer at blive fanget i. Det er, at man bliver fanget i at sige, oh, det gik godt nu, jamen så skal vi også gøre det næste gang, og det kan også godt gå godt. Øh, udvikler det så meget i forhold til det andet? Nej. Øh, og det er også en helt klar fare, som jeg i øvrigt også tænker og håber, at øh, trænerteamet generelt er opmærksom på, og det handler også om for mig, at jamen, hvad er det Brøndby skal med deres spillertrup, fordi du, du står lige nu med en trup, der indeholder spillere til, altså sådan meget yderpunktspillere, altså du, du er bedst øh, sat op ved, du har jo Radosevic, som jo er øh, idealet på den her destroyer, øh, patruljerende defensive spiller til det her omstillingssystem, som Niels spillede, fantastisk dygtig til det, og så har du Joe Bell, som jo ikke er den samme øh, erobringsmaskine, som, som, og, og, og også måden, han erobrer bolden på, er ikke det samme, øh, men til gengæld, er en, er en god øh, short passer, men du står bare med det her, meget, meget yderspænd i det, øh, i de to typer, hvor man, jamen, hvilken vej skal man så gå, og, og skal ny træner så, og øh, få det bedste ud af ny spillertruppe, og hvordan skal truppen skrues sammen, hvilke typer skal der være, og det er der, hvor jeg ser den største, Øh, ja, latente fare øh, på, på lang sigt, uden at det er noget, vi skal blæse fuldstændig ud af proportioner på nuværende tidspunkt. Ja, det bliver spændende at se, at vi kommer tilbage til Randerskampen, som så egentlig, øh, sidst i udsendelsen. Først så skal vi lige have et, øh, et spillerfokus, og i den her uge har vi valgt at se nærmere på Mathias Kvistgaard, som jo har haft en øh, svær sæson og i efteråret ikke så mange minutter. Men øh, havde en god preseason, alligevel startede ude de første på kampe, men så har fået kæmpet sig ind i startopstillingen igen. Godt nok på en lidt anden plads, end vi har set ham på tidligere, hvor han jo har spillet Om Nu spiller han altså enten med udgangspunkt i venstre eller højre siden. Kasper, hvad kan vi sige om Mathias Kvistgaard og hans udvikling? Vi kan sige så meget, som at øh, det har ikke ændret sig så meget, som for øh, et år siden, øh, hvor han havde det forår, hvor han scorede, jeg tror det var fem mål, han lavede på en en 6 7 kampe, øh, da han ligesom sådan brød for alvor igennem og fik fik regulære øh, regelmæssige minutter. Øh, vi kan dog konstatere, at han, øh, han har ikke tur i sine afslutninger. Og øh, når vi rammer et år, så man siger, jamen er, er vi der, hvor øh, at man skal begynde at se lidt ind af, og han også selv skal se lidt ind af i forhold til, til egne afslutninger. Ja, det er givetvis, men man må så også omvendt øh, rose ham, fordi at han jo kontinuerligt snitter. Øh, hvad der svarer til 0,3 expected goals per kamp og det, for at oversætte øh, nørdesproget så svarer det jo til at han jamen, statistisk set så kommer han til en, en, en målchance som bør give mål hver tredje kamp og det er udmærket tal øh, det er pænt i brøndby øh, det er bestemt ikke ringe og det er jo nærmest kun Ohi øh, og måske en, en Valis som, som snitter øh, højere øh, Ulempen for Kvistgården, det er også hans valg af afslutninger. Man skal i virkeligheden se på, om man ikke kan pille nogen af dem ud af ham. Øh, fordi han, har en, en, han, han er den, der afslutter øh, næst øh, flest i, øh, i kampen, eller næst mest i kampen i truppen, øh, altså per, per kamp. Øh, og hvis man ser på, at han er den næst mest spiller, så er det ikke meget output, man får. Og så skal man se på, jamen, hvad er det, man skal pille ud af, og der skal man måske i virkeligheden gå ind og analysere på at sige, for trænerteamet og, og vurdere, hvad det er for nogle afslutninger, vi skal have pillet ud af ham, hvad det er for nogle, nogle skud, som man i virkeligheden skal have ham til at lade være med at tage, for eventuelt at. Nu siger jeg noget mere klogt med bolden. Han har en tendens til at, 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 at få smidt nogle bolde væk på nogle tidspunkter, hvor han i virkeligheden han tager skuddet, når han skal lave afleveringen, og han laver afleveringen, når han skal tage skuddet. Og det er måske i virkeligheden der, hvor Kvistgården kan og skal lære mest nu her for at tage det næste skridt. Hvordan passer han i den her nye rolle, han har fået under Jesper Sørensen med udgangspunkt ude i siden? Altså, hvordan bekommer det ham og de kompetencer, han har? Jeg synes, han er fremragende til, altså hvis man sidder på det punkt. Og igen, han er et været sted lige nu, som man siger, er han en etableret, øh, hvad skal man kalde det, profil som performer. Nej, der er stadig huller, det er der, og det har vi jo lige ridset op. Men han har nogle værktøjer, som gør, at, at han, jeg tror på, at han trives, vil komme til at trives bedre i den her rolle, en, en solo angriberrolle. Han kan arbejde begge veje. Han er jo, øh, altså, han er jo ikke bleg for at, at arbejde retur i banen. Øh, han udfordrer meget. Han, er en, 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 han kommer langt flere til, mere til udfordringer ude på på siderne. Han øh, kan i virkeligheden komme lidt bedre til at løbe dybt i stedet for, at han skal være spidsen, der skal løbe dybt derfra. Så kan han komme fra, fra anden bølge. Så ja, han har dig noget potentiale i det. Jeg, jeg kan godt lide det, han leverer, at han dygtig nok til at være en, som jeg sagde før, en, en, regelmæssig starter, og en, hvor, man siger, ham kigger vi til, når vi skal have, på performet. Der kan jeg godt have, der, der er jeg skeptisk nu, men igen, er, tiden, han har tiden for sig, og en, har vel egentlig etableret sig i en, i en umiddelbart god position, hvor han ligger og duellerer lidt omkring højre højresiden i skrivende stund. Ja, og så øh, må ikke Mathias Kvistgaard er også blandt de startende 11, når vi på søndag sparker gang i kampen mellem Randers og Brøndby på øh, Kifehus Park, tror jeg nok den hedder efterhånden, øh, i Randers. Øh, vi har jo revanche til gode, Kasper. Ja, vi har været lige i karantæne. Øh, hvad skal Jesper Sørensen gøre her? Fordi som vi også talte om lidt tidligere, så er det jo godt nok svært at sætte nogen af, efter man lige har vundet et øh, derby inde i parken. Jamen, og, jeg, og, jeg, og jeg er helt enig, også for, med den baggrund af trupsammensætning, hvor man siger, jamen, hvad, hvad er det for en sammensætning øh, på midtbanen, som man ellers skulle kigge på lige nu? Øh, jeg, altså, jeg, jeg tror også, at det bliver samme øh, setup. Øh, jeg tænker, jeg kunne godt forestille mig, at FG'en røg over, i stedet for Vallis, fordi det, jeg vil være ked af, hvis man hæver hvis man Hedlund ind til venstre. Det vil være, at man igen har både Hedlund og Kvirsgården, som er meget ens typer, på siderne af Ohi, og der, der har man brug for, for en, ja, nu er Valle jo så ikke spille af gode grunde, øh, med karantæne, men man har brug for at den her mellemrumspiller, man har brug for den her spiller, der kan holde lidt i bolden, i stedet for, og der, hvis du kigger på boldmetrummen lige nu, så er det Eftjen, der er den spiller, og det er ham, vi skal, vi skal se, og det kunne måske i virkeligheden også glæde om lidt, at man fjerner Valle, som er en boldmagnet, han suger mange bold til sig, øh, han er meget dominerende i, i opspillet, øh, og så se, lægge lidt, nu siger jeg, lidt, lidt ansvar på eftermiddagens skulder, for han har været meget svingende, øh, og der har slet ikke været nok slutprodukt for hans øh, fod af. Så det, det... jeg håber på ham, øh, og ellers på en sammensætning, der, der egentlig hedder den samme. Øh, lad Randers skabe kampen. Lad være med at gå op lige nu øh, i noget, hvor man siger, man man har jo ikke haft et slutspil i Brøndby øh, hvor at det, det, der fungerede før slutspillet, har jo ikke rigtig fungeret i slutspillet. Så lige nu på en kort bane med en mente, der kommer fra Derby om, øh, om hvad er det ni dage, jamen så ville det overraske mig meget, hvis jeg Sørensen gik tilbage til en ny, eller til en gammel formation, for så måske at skifte tilbage til den her træparkæde igen mod FSK. Mm. Men vi må. Altså, Rasmus Bertelsen er en snu rev, og øh, han havde lagt hende. Øh, en meget flot taktik på Brøndby Stadion sidst, der hvor de vinder 4-0. Jeg forventer også, at han har set det her derby i mindst et par gange, og ved, hvad Brøndby kommer med. Så hvordan tror du, Randers vil gribe det an, at Brøndby kommer så markant forandret, som de jo alligevel er, i forhold til de ting, der lykkedes for Randers i den omvendte kamp? Ja, Jamen altså, det, det ville da ikke være uh, fuldstændig uventeligt, eller hvad hedder sådan noget, uventet, hvis det var, at uh, Randers hvis Brøndby vælger Mærk, spiller kort ud, øh, eller bygger op nedefra, forsøger at få Radosevic på bolden, eller forsøger at isolere Lauritsen på bolden alene, øh, nej, det vil, ikke, det vil ikke overraske meget. Øh, og så tror jeg meget handler om, at man forsøger at øh, være opmærksom på, at man matcher øh, farten på Kvidsgaven. Øh, vi, øh, vi så mod Randers på Brøndby Stadion, hvordan øh, Randers havde skubbet Tobias Klisner over til venstre for at matche Sibbolonsens øh, fysik, og de var meget øh, fokuseret på at skubbe bolden over mod, øh, eller lad Brøndby ligesom fokusere deres opspil over mod højre, altså over mod Laugitsen, over mod, øh, mod øh, Sibbolonsen, og, øh, og så, så er der en anden ting, som, som Brøndby virkelig også skal være opmærksom på, det er, at øh, Sibbolonsen, han havde en forfærdelig kamp mod Randers. Han øh, blev, blev kørt øh, tunneller på ham, der blev kørt øh, simple kropsfinder øh, på ham, øh, og der har jeg brug for, at Brøndby-spillerne lukker af på kanterne. Randers vil jo have to kantspillere, som i hvert fald i de andre kampe har trukket lidt ind i banen og åbnet op for bakkerne på ydersiden. De forsøger jo at finde Philip Bundgaard i anden, i anden rej, i anden paket, altså på bag ved angriberen. Og der skal Brøndby være opmærksom på, at man ikke bliver overmatchet eller over, udnummereret inden centralt, i og med at man kun har to øh, centrale midtbanespillere. Der skal vi have en af stopperne, som skal være dygtig til at gå op og supplere i forhold til, at det seraner, ikke kommer øh, i overtal centralt, er i mellemrummet. Øh, når de når, det brødelsen. er jo også en mulighed, at hvis Sebastian Sebulonsen har brug for en puster, øh, at man kan spille Kevin Mensah på højre bak og Blaise Rivera på, på venstre bak også det. det. er en øh, mulighed, ja. Godt, Kasper, er der mere at øh, sige omkring den her Randers-kamp, som venter på, øh, på søndag? Nej, ikke andet end at, øh, at da Randers ramte Brøndby Stadion, øh, som jeg sagde indledningsvis, så var det også en kamp, hvor Randers vidderligt ramte et mål på enhver chance, der bare øh, lugtede an. Altså, de, de var gode til at spille chancen stor, og hver de fire chancer, de havde, havde, var også statistisk set store chancer, men de ramte ikke. Altså, så ramte de også på det Brøndby skal være dygtige til at, øh, at begrænse det, øh, og så skal man øvrigt huske på, at Randers er stadigvæk, og det er jo så der, hvor det bliver spændende, fordi hvor står Brøndby henne, for Randers er altså stadig kun performance-wise, øh, så ligger de altså sige, efter hvad de også har spillet til, altså på femtepladsen, og der bliver det interessant for mig at se, om, altså, kan Brøndby spille op med femtehold, ja det skal på femtepladsen, ja det skal de helst, men ja. Vi må se, hvordan det kommer til at gå i Randers, og når vi så er tilbage i næste uge, så er det igen med fokus på Randers og FCK, fordi øh, det er jo så øh, derby igen. Øh, ja, vi spejlvender vi spejl lige. Ja, vi spejlvender fuldstændig, og øh, lad os håbe, at vi er lige så glade i næste uge, som vi har været i øh, den her uge. Kasper, tak fordi du var med i hvert fald. Selv tak tak til Format Biograf og jer der er med i 3. Venner, for at gøre det muligt for os at lave de her ugentlige programmer, gå ind og meld dig ind på 3.dk Venner ind på 3.dk og så er vi ellers tilbage med mere halvrummet i næste uge vi skal nok sidde og optage en eller anden fredag aften som vi plejer, ikke Kasper? det bliver det vel formentlig <laughs> tak til jer derude som har set med på YouTube eller som har lyttet med via podcast vi lyttes og vi ses